Fedt, jeg har jo aldrig haft taget billeder af dig, hvor du har fisk på. Men der er i hvert fald fisk på den stang nu. Jeg skulle have det på billedet, så det kan ses, at du også kan hive lidt op. Du mærker, det hakker i det? Ja, ved du hvad det er? Nej? Prøv at se. Hvad fanden er det? Har du taget et par sild? Ja. Gud, det tror jeg sgu ikke, der var herude. Vi ser sgu fint nu. Prøv lige at tage dem med en gang, så smider vi dem lige ud. De er ellers fine. Jeg var slet ikke klar over, at der var sild herude, Fette. Det er der. Det ser sgu da lidt stiv ud, gør det ikke? Den der er i hvert fald. Ja, det er de sgu begge to. Det er en meget dyr. Det er min navnfisk.